Jeg har noget specielt at vise dig, eller rettere, jeg har noget meget specielt at vise dig, og jeg er helt oppe at køre over det, ærligt sagt. Og man skal nok være minimum lige så nørdet som mig, før man synes, det her er lige så fantastisk, som jeg gør. Så jeg har fuld forståelse for, at hvis man ikke er nørdet i nogen som helst grad, der er noget minder om det her, jamen, så er det helt okay, at man ikke kan følge min begejstring. Det her er noget, jeg har ønsket mig og drømt om, ja nok allermest, siden jeg startede på det her akademaskineprojekt. Og det er simpelthen det, der ligger her. Og hvis man ikke er akademaskine nørdet, kyndig eller i hvert fald ret elektroniknørdet, så ved man nok ikke lige, hvad det er. Men det, der er rigtig, rigtig specielt i det her, det er, at det er et såkaldt PCB-board. PCB er egentlig bare en forkortelse for printed circuit board, altså en printplade med kredsløb på. Men i arkadeverden, der er PCB-boards guld. Det er de printplader, som sad i de gamle arkademaskiner. Dem, der simpelthen drev spillene i sig selv. Og det er jo ikke noget, der bliver lavet mere. Det er nogen, man skal finde brugt, og rigtig mange af de her gamle arkademaskiner er jo gået til, altså enten simpelthen bare er gået til at ælde, er brændt af, er blevet slidt op, eller blevet smidt ud, eller lignende. Og det vil sige, at de her PCB-boards, de er sværere og sværere at få fat i. Men hvis man kan få fat i dem, så er det jo fantastisk, fordi som i mit tilfælde, de kan jo bruges. Og det vil sige, at jeg står jo nu i den her situation, at jeg kan huske, at jeg snakkede om det tidligere, med at jeg kunne vælge i min arkademaskine, og det var det, jeg valgte jo at starte ud med, at sætte en emulator i. Det vil sige, at det er egentlig et motherboard fra en computer, som kører et operativsystem, og ovenpå det ligger der en emulator, som så emulerer nogle af de her gamle arkadespil. Men der er jo også en anden version, og det var den, som jeg virkelig ønskede mig, at jeg kunne komme i retning af. Og det var jo at putte et rigtig ægte PCB-board i min arkademaskine, og derved, bortset lige fra skærmen, lave min arkademaskine til en 100% næsten, igen, bortset fra selve skærmen, ægte arkademaskine. I min verden, der er det eneste, jeg manglede for, at den her arkademaskine ville blive så ægte, jeg egentlig ville kunne lave den. Det var at få fat i sådan en gammel PCB-board. Det, der er med de her boards, det er jo, at der sidder, hvis man kigger på det, så kan man også se det, der sidder nogle rommer. De her rommer er egentlig dem, der indeholder spillet. Og de her boards er lavet specifikt til at køre et pågældende spil. Hvad det er for et spil, der er på det her board, det tror jeg lader være en hemmelighed indtil videre. Men jeg vil sige, at jeg har let efter det, og jeg havde næsten opgivet at finde det, og så lykkedes det. Det er en fyr i Frankrig, som jeg har købt af. Og det har det spil, jeg har spillet allermest i min ungdom. Og det er testet board, det virker. Og det har altså som sagt det her helt fantastiske spil, set med mine øjne. Og derved det, jeg havde ønsket mig allermest overhovedet at kunne spille på min arkademaskine. Og nu vil jeg kunne installere det i min arkademaskine og spille det rigtigt, som det var dengang. Ikke emuleret, kørt på det rigtige board. Men de her boards, som sagt, de var lavet specifikt til hver type spil, der skulle køre i arkademaskinerne. Og så kunne man så i nogle tilfælde udskifte boardene, eller nogle enkelte tilfælde kunne man udskifte rommerne. Det var sådan, at blandt andet Nintendo havde lavet nogle universelle boards, hvor der så var nogle tre eller fire spil, man faktisk kunne tilkøbe upgrades til. Det vil sige, at man kunne købe PCB-board, der kørte et eller andet pågældende spil, og så kunne man så som ejer af sådan en arkademaskine købe nogle nye rommer
og en ny marquee, den her, der sidder op foran, hvor der var lys i, og et nyt layout til, hvor joysticken er. Og så kunne man så skifte de her rommer, og så kørte arcade-maskinen så det her nye spil, der var på de her rommer. Men altså, det var mere sjældenhederne. Typisk var en arcade-maskine født med et PCB-board med det her pågældende spil på, og så var det det, den arcade-maskine kunne spille. Hvis man ville have den til at kunne køre et andet spil, jamen ofte så var det en helt ny arcade-maskine, eller også kunne man skifte hele PCB-boardet, og så kunne køre et andet spil på maskinen. Men det her er meget, meget specielt for mig. Sådan et board, det er sådan en typisk sandwich, som næsten alle PCB-boards kommer med, som består først og fremmest af et lag, som er selve videoboardet, og så er der et lag, som indeholder selve spildelen. Og ja, det er sådan de typiske bygget op. Det, der er problemet med det her board for mig, det er, at først og fremmest skal det selvfølgelig have en strømforsyning, og ingen problemer i det. Man ombygger bare en PC-strømforsyning, og så kan man så forsyne boardet med strøm. Men de her boards er bygget til at levere et analogt videosignal ud til en klassisk CRT, altså katoderørs monitor, og ikke til sådan en ny fladskærmsmonitor, som jeg har siddet med, altså en TFT-skærm. Det er de ikke bygget til, så jeg bliver nødt til også lige at skulle have købt mig et converterboard, men det findes også. Jeg har set, at der er et sted i Tyskland, hvor jeg kan få nogle boards, som virkelig passer til det, jeg skal bruge dem til, hvor de simpelthen kan tage det her signal, som kommer ud, altså det her videosignal, som kommer ud af det her board, og konvertere det om til et signal, hvor der egentlig bare sidder simpelthen en monitorstik, som passer til den her computerskærm, jeg har siddet i min arcade-maskine, så det kan bare smækkes på. Men nu har jeg et PCB-board, nu skal jeg bare proppe det i min arcade-maskine, og så er jeg så tæt på at have en ægte arcade-maskine, som det overhovedet kan lade sig gøre.